Hej YouTube! I dag vil jeg så lave en video om, hvordan man fjerner kvalme. Og det er fordi, jeg tit får det. Det er bare fordi, at hvis man får det, hvad kan man så gøre det, for det er pænt irriterende, sådan en kvalme. For så er der hele tiden, jeg tror, jeg skal kaste op. Jeg tror, jeg skal kaste op. Ja, jeg kastede op. Så, ja. Jeg ved ikke, hvor mange det er, så det er ikke en stiv ting. Men det er værd nogle få, og de er meget hjælpende, og det er faktisk en af mine eneste videoer, hvor jeg har lavet noget, der faktisk giver mening, og man kan få folk til, man kan faktisk bruge til noget. Ja, jeg tror bare, vi begynder. Altså, en af de bedste råd er, når man kan med det, er at spise kiks. Sådan. Altså, jeg ved ikke, hvorfor, men det er bare en af de klogeste råd at gøre at spise kiks. Og ja, det smager også godt jo, så det smager råd at bruge jo. Så I kan nu tage ned og spise kiks. Altså, der er mange andre måder med at spise, for eksempel kan bruge sodavand. Som der ikke sprøjter. Og det vil jeg altså også meget hjælpe, det der. Kvalmen hedder det. Et andet god råd også er at spise lakrids. Jeg har ikke noget lakrids, men jeg har noget lakridssmag. Det er godt. Og det er det gode til, det er at tage noget ingefær til. Jeg ved ikke, om det smager godt, men lad os prøve. Ved du hvad? Jeg kan ikke engang lide tisse, vi bare. Og du kan også vælge, som jeg synes ikke vil være klogt. Men du kan gøre det. Du vil tage noget kakaomælk, men bare ulde det her kakaomælk. Det er modbydeligt. Det er bare helt normalt mælk. Men jeg skal have noget at vise på, hvordan man gør, så lad os tage det. Det skulle også i hvert fald hjælpe på kvalmen. Ja, det var så nogle små kvalmetips, du kunne bruge, hvis du fik dem. Nu er dem vil jo, mange af de der ting, det er jo let at finde jo. Så ja, og jeg synes, det, jeg forstår slet ikke, det mærkelige er, at man får jo tit kvalme, hvis man har spist meget og sådan noget. Men så giver det bare ikke mening, hvor man så kan spise noget nyt, før man kan få det bedre. Men det er jo sådan, det er. Jeg forstår det heller ikke. Men ja, det var så alt for i dag. Jeg håber, I kan bruge rådene. Råd. Ja, jeg håber, I kan bruge råd. Jeg kan ikke finde ud af de der ting der. Men jeg håber, I godt kan bruge de her tips, bruger vi. Så jeg uploader ikke så meget det nu tit, på grund af, hvad det nu jeg ikke har tid til det, men jeg vil stadig gerne holde mig så aktiv som muligt. Og ja, det var alt for i dag. Så håber jeg, I godt kunne lide det. Skriv, hvis jeg skulle gøre noget. Indtil videre prøve at lave sådan nogle ting, som nogle af mine klassekammerater har været nu. Spørger, om jeg vil lave. Så skriv bare ind, hvis I vil have noget. Og ja, så ses vi bare.